Hej alle sammen, og velkommen til det her haul, da vi var ude at shoppe her i dag. Vi har købt ret meget. Jeg har hele den her der ligger meget i den her. Men jeg vil bare lige starte med at sige, at det jeg har købt i H&M er noget undertøj, som jeg helst ikke lige vil vise på YouTube. Så derfor så tager jeg en ting og viser ad gangen, og hun tager to ting. Fordi jeg har købt lidt mere. Hun købte lidt mere, fordi at jeg ikke viser de ting, jeg købte i H&M. Men jeg vil bare starte med at tage en af de ting, jeg købte for 10'er. Og det var den her, som jeg synes var rigtig smart, fordi at de normalt man kan købe dem rigtig mange steder for rigtig mange nejlaksmærker, men de plejer at koste rigtig meget. Her er der 6 af nogle farver, sådan nogle kaviarkugler kalder man dem, og de kostede 30 kroner for 6 af dem her. Som bare på en snegl, og man har fået. Og det bliver helt vildt for det. I ved nok mange af jer ved nok, hvad det er. Den kostede 30 kroner for 6 af dem, hvis jeg ikke er løgn. Ja, og det var i 10'eren. Så har jeg også fundet noget for 10'er. Det er sådan en her. Jeg åbner den lige, fordi vi har taget en video om. Ja, den kostede 10 kroner, fordi at... Ja, det gjorde den bare. Ja, og den prøver jeg til min børste. Den er rigtig, rigtig god til børste, fordi jeg har haft en lille en, men den er sådan en slags gummiagtig, så den udvider sig. Og jeg købte præcis den samme. Og så for 10'er, og så 10 kroner bare i penge. Og jeg tænker måske at putte nogle ris i, da det holder børsterne lidt bedre oppe på en måde. Men det kan godt være, at jeg ikke gør det, men ja. Risen kan faktisk gå. Ja, fordi at ris er rigtig gode, hvis nogen, og jeg synes, at jeg kunne prøve præcis den samme, fordi jeg synes, det var smart til børster, eller vatpunddel, eller vatpinde. Og den var også for 10'eren. Så ja, så er det her for Pieces, og jeg tager også mine bukser fra Sportmaster, dem viser jeg lige bag. Jeg har fået sådan en her, en nejlakfjerner fra Pieces, den kostede 40 kroner. Og det er sådan en, man lige kan åbne, ikke også? Og så prøver man det nejlak, hvis det er grimt eller sådan noget, eller hvis man bare gerne vil have det af. Prøver man ned i med sin negl, og så fjerner det så rigtig hurtigt, og den koster kun 40 kroner, det var på tilbud. Ja. Og ja, så har jeg købt de her Adidas bukser fra Sportmaster. De kostede 350. Jeg ved ikke, om de var på tilbud eller ej. Jeg synes faktisk, det var ret billigt alligevel. Fordi, der kommer lige et klip ind, eller et billede ind på et eller andet tidspunkt, hvor I lige ser hende have dem på. Ja, ja, de kostede bare 250. Det er den der vej. 250, så ja, og det er bare de helt basiske. Ja. Det er bare de der, de fleste nok ved. Ja. Og det var bare de sorte af dem, de faktisk er de pæneste. De passer så bedst. Så det meste, og så jeg også ind i 10'er, der købte jeg altså også lige en første konti, men det er sådan lidt ja, det gør jeg. Så i Matas, der var jeg sådan købte jeg 3-4 gange. Men vi var der rigtig mange gange. Ja, vi var ved alle 3 kasser, der var faktisk. Ja. Ja, men fordi jeg mangler helt vildt meget vatpundeller. Ja, jeg mangler helt vildt mange vatpundeller, og de var på tilbud for sådan her. Så var det på tilbud til 20 kroner, så tænkte jeg, okay, jeg tager dem, fordi jeg mangler dem, og det var sådan rimelig billigt. Og du har ikke nogen flere penge tilbage. Jeg har meget lidt tilbage, men ja, dem tog jeg, fordi man kan altid bruge vatpundeller, og jeg manglede nogle rigtig meget, og så vil ja, så har jeg fået et cover. Du har købt et cover, du har ikke fået jeg har købt et cover. Hvor fuck længe? Jeg skal ikke stoppe det. Det var lige et cover. What the fuck? Hvad er det cover? Jeg lagde det seriøst lige her. Inden det bliver mørkt, så skal I gå ud og fyre resten af jeres dag. Ja. Det gør vi, når vi lige er færdige med det her shit. Kan du bare sige, hvordan det kommer til? Nej. Hvor fanden er det? Ej, jeg vil altså vise. Så kan vi altså ikke komme ud, jo. Mia, pas på, det kunne være, du sidder på det. Nej. Okay. Okay, vent lige. Okay, vent lige. 1, 2, 3, nu. Okay, I må lige undskylde, hvis den lige rykket, men vi kom lige til at... Eller det, vi har bare lige klippet ud, så vi faldt lige ved kommer her. Hvis jeg sætter ud, jeg kan lige vise jer. Okay. Det er faktisk fra Tele2. iLife smartphone covers. Til iPhone 5C. Ja, til iPhone 5C. Altså der er selvfølgelig også til iPhone 4, så de er rigtig fede, de covers. Og jeg valgte bare de her enkle noget, fordi der var ikke så mange til iPhone 5C, men der var mange til iPhone 5.
Men de andre var altså også rigtig fede, så ja. Det kostede 150 kroner. Okay, også inde i Matas, der købte jeg den her Got To Be Schwarzkopf Got To Be 260 Bit Volume Push Up. Ja, det er bare en hårspray, okay? Og det er den her lyserøde ting, den er fandme et langt navn på. Ja, I kender godt Got To Be, tror jeg. Og det er, der står den en nye, og ja, jeg mangler sådan helt meget en fucking shot low egentlig. Ja. Nå, men jeg mangler helt meget en hårspray til, når jeg krøller mit hår. Så ja, den købte jeg, og den kostede 35 kroner. Ja, så har jeg fået den her... Du har ikke fået den? Nej, jeg købte den, okay. For 70 kroner, Smoky Eye Pencil, nummer 205. Hvis I lige kigger her på. Den er sådan lidt hvid op i toppen, hvid, og så mindelig brun, og så lidt gul ned under. Den er altså rigtig, rigtig god. Og den er til min øjenmakeup og sådan noget, så den hjælper lidt. Så ja. Også inde i Matas igen. Der købte jeg den her Perfect Match. Altså en concealer fra L'Oréal Paris i farven 4 beige. Og den ser bare sådan her ud. Det er bare den her, sådan her, og den er bare sådan her. Og der kommer ikke noget billede frem, det kan vi ikke. Og så, når man ligesom tager den ud, så passer den rigtig godt til min hudfarve. Jeg håber i hvert fald, den passer, og den dækker sådan fint, fordi jeg kunne godt tænke mig sådan, at kunne dække ens udrenheder og sådan noget. Ja, så har jeg fået... Og den koster 60 kroner på hovedet. Og så har jeg fået de her 2 for 35. Det er sådan nogle mini shampooer, men der er faktisk ret meget i. Der er 250 ml. De ser bare sådan her ud. Okay. Det er en luksus. Det er en luksus shampoo, og så er der en aloe vera. Og ja, det var på tilbud 35. Ja. Og vi skal lige skynde os lidt, fordi vi skal ud og fyre fyrværkeri af. Ellers så... Det er det fint, ja. Godt. Jeg købte det her i Matas, og jeg tager bare lige begge to på en gang, fordi det er lidt af det samme. Man kunne få 2 store af de her 500 ml Matas egen striber produkter, hvor du så ville spare 60 kroner. Og da jeg købte den her Skin Tonic og den her anti-ens ansigtscreme, skulle jeg af med 90 kroner, og jeg synes det er rigtig billigt, da en normalt koster 60 til 80 kroner styk, så jeg synes det var rigtig godt tilbud. Og den har jeg også købt i Matas. Det er en Max Factor Color 80 Browns. Ja, den er altså rigtig god. Jeg har en bare mørk hud, det ved jeg godt. Men altså, jeg synes bare, den passede ret godt. Altså, der glimmer i min concealer. Fuck, hvor nice. Men ikke noget, man lægger mærke til. Nej. Eller er det bare det der klipper, du lige putter op? Nej, det er lige meget. Ja. Den er fra Max Factor, og den kostede 60 kroner. Og ja, den ser bare sit hoved. Og så har vi også lige fået nogle parfumeprøver. Det er ikke en parfumeprøve, siger jeg da. Nej, det er det. Og så den sidste ting, jeg har, det er den her ting fra Matas, som er en Cosmetic Concealerbørste nummer 07. Og det er fordi, jeg jo lige, som sagt, har købt en concealer, og jeg har ikke rigtig nogen sådan børster. Så jeg tænkte, jeg ville lige købe en concealerbørste, så jeg lige kunne prøve en concealerbørste, og den er bare fra en Cosmetic i 07. Deres concealerbørste, den kostede 40 kroner i Matas, og jeg tror, den er rigtig god. Og hvad for en nummer er det? 07. Der har jeg allerede sagt 4 gange. Ja, okay. Så har jeg købt den her top, fordi min mor sagde, at jeg købte en top, fordi jeg ikke har meget, og selvfølgelig så bestemte jeg selv. Ja. Det ser ret lille ud, men den er i 170 eller sådan. Og den er altså købt i børneafdelingen, fordi de har rigtig mange billige. Ja, jeg tror, det er børneafdelingen, og den kostede 30 kroner. Og de har nogle rigtig gode toppe, selvom man kan bare tage den i en gruppe. Okay, så har jeg købt en cardigan, og jeg tog lidt large, fordi jeg var ikke helt sikker, vel? Og heller for stort for småt, ikke også? Og det er også rigtig og det var også i børneafdelingen, tror jeg. Nej, det var ikke der. Nej, det er også lige meget. Altså, de plejer at være sådan store, så ja. Og det kostede 100 kroner. Så ja. Ned for 179. Ja. Så ja, det var... Har du mere? Nej, det var det, vi købte. Jeg håber, I kunne lide haulet. Ja. Og ja, jeg håber selvfølgelig, fordi det var måske, for nogle af det måske meget, vi har købt, og for nogle af det måske lidt, vi har købt. Ja. Men jeg synes, det er sådan, vi har fået rigtig mange gode til, og der er begyndt at komme rigtig meget sådan januarudsalg allerede. Ja. Så det kan godt være, at den her video, den hedder januarudsalg i december. Eller bare haul, eller... Men ja, jeg håber, I kunne lide videoen, hvis I kunne. Det så like og kommenter.
nogle videoforslag. Og så Abonner, hvis I vil se meget flere gerne videoopslag eller forslag. Vi vil rigtig gerne lave channels eller sådan og alt muligt. Det kan godt være, at vi laver noget. Det kan også godt være, at vi laver en, det ved jeg ikke, make-up rutine ting. Du kan jo bare bruge de nye foundation og sådan noget. Så ja. Det var rigtig fedt, og vi har købt det hele for vores egne penge. Ja, og Hørsholms i Hørsholm Midtpunkt. Ja. Så ja. Håber I kan lide videoen. Ja. Ses! Hej!